Vi står over for nogle udfordrende uger. Flere mennesker vil blive smittet med coronavirus. For langt de fleste af os, der er det ganske ufarligt. Men for flere borgere, der er det ganske alvorligt. Og dem skal vi hjælpe til med at passe på, at de ikke bliver smittet. For mig og mine kolleger i de danske ambulancer og i sundhedsvæsenet, der giver det ekstra travlhed, når vi skal behandle flere patienter. Og selv tage ekstra forholdsregler for ikke selv at blive syge og viderebringe smitten fra patient til patient. Det er det, vi er uddannet til. Vi træner det løbende, og vi bruger det ofte i praksis i vores daglige arbejde. Du kan hjælpe os, sundhedsvæsenet, os alle sammen, ved at følge myndighedernes råd og vejledning. Hvis du har hoste, let feber eller forkølelse, så bliv hjemme, indtil du er rask. Vask hænder ofte med sæbe eller håndsprit. Host eller nys i dit ærme, ikke dine hænder. Undgå håndtryk, kindkys og kram. Gør rent ofte derhjemme og på arbejdspladsen. Hold afstand til ældre og kronisk syge. Vis, at du holder af dem med afstand. Tiden er ikke til, at vi opfinder vores egne leveregler. Hvis du følger myndighedernes vejledninger, så hjælper du mig, mine kolleger og det danske sundhedsvæsen. Og så er jeg sikker på, at vi kommer godt igennem den kommende tid.